Og vi skal med spille Outlast. Verdens uhyggeligste spil. Tror vi. Vi har ikke prøvet det. Vi kommer til at spille det sværeste. Så vi kommer til at spille... Det har vi lyst til i hvert fald. Ja. Og så kan du se... gå lige kameramand, de lort. Gå der. Ja, så kan du se, at nu starter vi med spillet, og det er GKT, ikke også? Jeppa. Det er Gabriel, han kom ikke på grund af, han kom ikke til skolen. Så. Nej, så vi kunne ikke rigtig få ham til at komme over. Ja, så nu starter vi det her Latterman Game New Game. Vi laver Insane, skal den ned på. Vi laver aftalerne i skolen. Ja, så vi skal fandme ikke spille normalt, heller ikke hard, heller ikke nightmares. Vi skal spille Insane. Insane. Let's do it. Ej, vi har en bog, som der hedder Let's do it. Vi havde. Ja, vi havde. Hvordan nu går vi i 4. klasse. Altså, Damn. Nej, vi skal til op i 4. klasse. Ja. Og lige nu er det sommerferie for os. Og det er den... Hvad? 4 eller sådan noget? Kigger lige. Jo, den 4. 7. 2016. Hey, hvad fuck? Hvad er klokken? Hvad er klokken? Kan jeg se mig på nu? Nå, jeg kan ikke se det. Han har åbenbart ikke et dur. Et ur. Ikke et dur. Fordi jeg dur det mindste med det nu. Jalla! Jalla, habibi. Okay, nu skal vi ind i det her land. Eller det er ikke land. Vi faktisk lavede vi en video, men den gik galt, så den slettede vi. Og nu er vi startet forfra. Og ja, det var det. Men der nåede ikke rigtig at komme noget skræmmende. Batterier! Ved I, hvordan tog man egentlig batterier? Du skal bare trykke back, og så tager han også dem. Ja, hvordan tager man batterierne på, hvis man ikke har batterierne? Det står der vist ligesom... Nå ja, vi ville have spillet 2'eren fuld version, men den er ikke udgivet. Det er kun demoen, der er udgivet. Ja. Og PewDiePie, han spiller demoen. Jeg vil virkelig anbefale jer at se den. Den er helt vildt skræmmende. Nu går vi ind i det her Latterman-hus. Tryk så. Notes. Jamen, vi har jo de notes. Okay. Vi har ikke... Prøv at se, om der står noget på computeren, du kan bruge. Hvis der ikke var hvid skærm. Okay, lad os lige se. Lyder som om, der er nogen, der leger med skraldespanden. Okay, lad os bare løbe. Lad os bare løbe. Okay, vi trykker på X, hvis vi skal åbne døren. Så er vi ikke dernede. En RB. Jeg ved ikke, hvordan man løber det her. LB, hvad fanden er LB? RB. Eller et. Der står LB. Okay. Først så stod der RB. RB for at tage kameraet, og LB for at løbe. Og så skal man lige også lige bruge den der. Vi ved godt det der. Jeg har spillet det før. Okay, nej, det har jeg ikke. Men... Godt så. Parkour! Ej, du har spillet det lidt. Ja, det var fordi der kom en bræk. Parkour. Parkour. Så laver vi parkour. Okay, nu kan vi fandme bare op i det her lart. Okay, så fandme lukke dør. Så får vi lidt mere op. Så vi er det meste, kan høre noget. Nej, op på 20. Nej, så hyggeligt skal det heller ikke. Okay, jo. Vi er nu mænd.
Vi tør ikke gøre det på 100, så larmer det også alt for meget. Hvad fanden? Mere end Roskilde Festival gør lige nu, ikke? Oh my god, det her det er højt okay. Det her det er creepy. Nej, det her det er ikke creepy, men... Parkour! Parkour! Ja. Yeah. Ikke lys. Nå, jeg skal tage kamera. Okay. Ej, hvor er du hyggelig. Jeg kan fucking ikke tåle det her. Kom nu, kameraet. Du skal slå nattelys til. Hvordan var det nu? Det var... Var det X? Ej, jeg puttede en ny batteri, hvad laver jeg? Det er på ø, man putter en ny batteri. Var det ikke? Det var en af dem knapperne til pegefingrene. Nå, var det ikke den her? Det kan godt være. Sådan der. Fuck, hvor er du hyggelig, mand. Vi har set PewDiePie's 2'eren. Men alligevel. Hvad fanden er det?